i YouTube. Det er næsten den 24. december nu, og det betyder, at i dag, der skal vi lave julegaver til alle jer, fordi I er sgu så søde og dejlige. Og tusind tak, fordi I ser mine videoer. Jeg spurgte jer i YouTube Community, hvad I ville have, jeg skulle tegne til jer i julegave. Den første tegning, vi skal lave, det er til Emilie. Hun skriver det her til mig. Du skal tegne en cocker spaniel til min bedste ven Julie, fordi hun har hjulpet mig med nogen, der mobbede og drillede mig. De er stoppet på grund af Julie. Det er et Julie-mirakel. Verden har brug for flere Julier. Altså, hold da op. Julie, du skal have en tegning. Vi skal tegne en cocker spaniel. Seriøst, en cocker spaniel laver det sødeste. Jeg ved lige, hvad det er, vi skal gøre. Lad os bare komme i gang. Vi mistede julestemningen. Ja, de har ikke set noget. Har du nisser? De bor her ikke fast. De kommer bare hver dag. Lav ballade. Jeg har fundet et billede på Google, og det jeg har tænkt mig at gøre, er at tegne ovenpå, så jeg er helt sikker på, at det ligner en cocker spaniel. De her øjne er jo helt adorable. Tanken med den her tegning er, at Emilie skal kunne give den til Julie, hvor mega... Det var drillenissen igen! Julen er over om 2 dage, så kan vi lige så godt tage julepynten ned nu. Meningen med den her tegning er, at Emilie kan give den til Julie, så Julie kan huske på, hvor godt menneske hun er. Prøv at tænk på, hvis der var flere som Julie, der ude i folkeskolen sagde nej, hold op, når der er nogen, der driller og mobber. Man skal ture og sige fra, og det kan også være svært. Det er jo også svært for voksne, vil jeg sige. Normalt, når jeg tegner mine tegninger på iPad, så bruger jeg en streg, som sådan ligner en tus eller en pensel med blæk. Men i dag, der har jeg valgt en streg, der lidt mere ligner en almindelig blyant. Og det har jeg, fordi jeg kunne godt tænke mig, at den her tegning til Julie, den bliver sådan lidt mere fluffy. Fordi hunden, den er også lidt fluffy. Så det, derfor bruger jeg blyantstreg. Jeg har tegnet nogenlunde en skitse. Nå, lille ven, den er så sød. Hvorfor er hunden så sød? Det er jo det sødeste dyr. Panda er virkelig også sød, men de sover 18 timer i døgnet, så de er ikke så sjove at lege med. Og de kan slå dig ihjel. Hun er bedst. Det næste, jeg tegner, er et halsbånd, som er et hjerte. Og inde i hjertet skulle der måske bare stå tak, fordi det er jo en gave fra Emilie. Jeg er lige begyndt at lave nogle skygger med den her blyantstreg. Det fede ved blyanter er, jo hårdere du trykker, jo mørkere bliver skyggerne. Jeg forestiller mig, at Emilie og Julie, de er mega gode veninder, efter alt det, de har været igennem. Altså, jeg kan slet ikke få ud af hovedet, hvor sejt jeg synes, det er, at Julie har turde gå imod mobberne og dem, der drillede, og sige, hold så op, stop færdigt. Det er virkelig et sejt karaktertræk at have, og sige fra. Det kan godt tage lang tid at lave skygger, især når ens tegning har så meget pels. Det næste, der skal ske, det er, at jeg lægger farver ovenpå. Dem tegner jeg også med den her blyantstreg, så det kommer til at ligne, at jeg har tegnet det med farveblyant. Her kommer tegningen til Julie. Tada! En sød lille cocker spaniel med et hjerte om halsen, hvor der står tak. Emilie, jeg håber, at Julie bliver glad for den her gave, og jeg håber, at I er de bedste veninder til evig tid, og I sammen kan gå ud og stoppe mobning på alle skoler i hele verden. Det vil fandme være sejt. Det er mit juleønske til jer. Lad os komme videre til næste tegning. Da jeg læste den her besked, der bristede mit hjerte. Altså, Anna, hun skriver, at hun gerne vil have en tegning til en fra sin klasse, fordi han har fået kræft. Det skal være en tegning, hvor han bekæmper kræften. Det er simpelthen så forfærdeligt at høre, når børn er syge, og når de ikke har det særlig godt. Selvfølgelig skal vi lave en tegning til ham fra Annas klasse, og jeg ved lige præcis, hvad vi skal tegne. Den her tegning, der skal vi tegne ham drengen som en slags superhelt. Jeg forestiller mig, at han er herinde i midten, beskyttet af et kraftfelt. Ja, fik I den? Et kraftfelt, som holder ham beskyttet, og som kan nakke alle de onde monstre, der er rundt omkring ham. Og så laver vi en masse monstre rundt om, og de er ligesom sådan et symbol på kraften, fordi det er svært at tegne celler inde i kroppen, der går amok. Så i stedet for, så laver vi nogle monstre her. De må gerne se virkelig uhyggelige ud. Og de er selvfølgelig alle sammen ved at blive nakket af ham her drengen og hans kraftfelt inde i midten. Fordi han bare er alt for sej. Og fordi han selvfølgelig får alt den hjælp, han har brug for. Og har en mega sød klasse. Før jeg tegnede de her drager, der kiggede jeg altså lige på en hel masse drager på Google. Der er virkelig, virkelig meget forskelligt. Hvis man skal prøve at tegne noget, man ikke er vant til at tegne, så er det altså meget godt lige kigge lidt efter. Jeg synes, noget af det fedeste at tegne er monstre. Grunden til, at jeg godt kan lide det, det er faktisk, at der ikke er så mange regler. Hvis man tegner lidt forkert, så er der ikke nogen, der ligesom kan sige, ej, det ligner ikke et monster, den er skæv. Fordi monster, de må godt se sindssygt ud og underlige og have mærkelige deforme kroppe. Det at give nogen en tegning i julegave, det synes jeg er en sindssygt god idé. Fordi det, du tegner, det kan du gøre 100% personligt. Og det behøves jo ikke at være en tegning på et stykke papir. Det kunne være noget digitalt til nogens computer eller deres iPhone. Det kunne være en t-shirt, du designer, et maleri, du maler, et iPhone-cover, du maler på. Du kan lave tegning på tusindvis af forskellige måder, og det er nogle gange lidt sjovere end bare at købe noget nede i butikken. One dragon, two to go. Der er jo nogen, der siger, at drager ikke eksisterer. Jeg siger bare, man skal ikke tro på alt, hvad man hører. Og jeg siger bare, at dinosaurerne har levet. De minder meget om dragerne. Så hvordan kan vi vide, at der ikke er drager et eller andet sted? Prøv at forestille jer, hvis jeg fortalte dig om en blåhval, og du ikke vidste, at blåhvaler fandtes, og jeg sagde til dig, ude i vandet, der findes der et dyr, der er større end et højhus, så vil du da også sige, du lyver. Det eksisterer, så jeg siger bare, at måske er der drager, der bor i vandet. Måske, jeg ved det ikke. Det er lidt svært at spy ild under vand, men inde i en vulkan måske. Man skal ikke tro på alt det, man hører, udover det, jeg siger. Alt det, jeg siger, det kan I bare stole blindt på. Dragerne er færdige. Nu mangler jeg bare lige at få tegnet Annas
god klassekammerat inde i midten. Det her er måske en af de vildeste tegninger, jeg har lavet i nogen video overhovedet. Jeg smider lige farve på. Her er den færdige tegning. Da-da-da! Jeg har brugt sindssygt lang tid på den her tegning, men jeg er så glad for, at jeg gjorde det. Anna, jeg håber, din gode klassekammerat bliver glad for den her tegning, og jeg håber, at du og resten af klassen vil hjælpe ham og støtte ham alt det, han har brug for. Tusind tak, og tusind tak, fordi du sendte en besked. Lad os komme videre til næste tegning. Disney-prinsessen har skrevet til mig. Jeg troede kun, de fandtes på film, men også på Instagram. I virkeligheden, der hedder hun Louise, og der er hun pædagog, og hun er i en ungdomsklub, der hedder Gården i Hammel. Hun har sendt mig et billede af deres logo nu. Kan I se det? Hun vil gerne have, at vi laver et nyt logo, der bliver lidt mere farvestrålende og lidt sjovere. Og det tænker jeg, at jeg sagtens kan fikse. Det første, jeg gør, det er lige at tegne de gamle bogstaver op, så vi kan være lidt inspireret af, hvordan det så ud. Jeg har tegnet dem på hver sit lag, så jeg kan ligesom rykke rundt med dem op i forhold til hinanden. Det viser sig, at gården, før den var en ungdomsklub, var en kostal. Så derfor så tænker jeg, at vi skal lave noget bondegårdstema i det her logo. Det er meget sjovt at bruge bogstaverne, grineren. Så den her lille i, måske kunne det godt være en kylling, der var prikken over året. Jeg har tegnet nogle forskellige dyr. Der er en ko, fordi at stedet engang har været en kostald, hvilket jeg synes er en super fin historie. Så er der en gris, som ligger og øffer i sit eget svineri. Måske et symbol på, at man godt må svine i en SFO og være kreativ og bare lave en masse ballade. Og måske kommer der også en kat, men det er bare fordi, jeg godt kan lide at tegne katte. Har I nogen ko-jokes? Ej, jeg skal nok tyre mig selv. Så, nu kan det kalve da være nok. Okay, hvor arbejder ko? På et kontor? I kommunen! Ej, men jeg ved, I elsker det. Like den her video, hvis I elsker mine dårlige jokes. Ej, hvad arbejdede koen rigtigt som? Mur! Hvad hedder Danmarks hurtigste ko? Kondisko. Ja. Okay, jeg har en sidste. Hvad får man, hvis man krydser et får og en ko? En formue. Det var den bedste. Okay, mens jeg har fortalt en masse lækre jokes, der er tegnet færdig. Her kommer den færdige tegning. Tada! Der var den! Et nyt logo til ungdomsklubben i Hammelgården. Jeg håber, I bliver mega glade for den. Tusind tak, fordi I skrev ind. Og lad os så da lige komme videre til endnu en tegning. Tulle har sendt mig den her besked. Kan du ikke tegne en militærmand til min storebror? Han har haft et virkelig hårdt år og har været ude i nogle dårlige ting, men nu har han valgt at søge ind i forsvaret. Jeg synes, han skal have en tegning, fordi han er rigtig sej. Han har lavet om på hele sit liv, og han har givet sig selv nogle mål at holde fast i. Og så har hun tilføjet, det er okay, hvis han ikke får en tegning. Jeg kan jo altid bare selv fortælle ham, hvor sej en storebror han er. Glædelig jul. Amen altså, Tulle, jeg har den bedste idé, hvor du både får en tegning, men hvor du også kan fortælle din storebror, hvor mega sej han er. Det vi tegner til Tulle, det er en militærhjelm. I hjelmen, der putter vi nogle ting, der kan give held og lykke til storebroren. Og nedenunder, der laver vi plads til, at Tulle, hun kan skrive en personlig besked til sin storebror. Det er et slags julekort. Jeg har lige lavet en hurtig tegning af den her militærhjelm. Jeg tænker, vi laver sådan et bånd, der sidder her henover. Det første, jeg har tegnet, er et peace-tegn. Jeg tænker, det er sådan et klistermærke, der sidder på hjelmen. En soldats vigtigste opgave, det er at bringe fred. Og så tænker jeg, at vi skal have en firkløver som sådan et symbol på held og lykke. Og så har jeg lige tegnet en blyant, dit vigtigste redskab. En chokoladebar, når du lige bliver snacksulten. Og så har jeg selvfølgelig også lige skrevet Tulles navn på, så han ikke glemmer hende, mens han træner i militæret. Det eneste, der mangler nu, er nogle farver. Det smider jeg lige på, og så kommer en endelig tegning her. Jeg håber, at du får skrevet noget rigtig sødt til din storebror, og han bliver mega glad. Kan du have den bedste jul, hilsam og sit held og lykke med hans tur i militæret. Og lad os så få tegnet dagens sidste tegning. Den sidste tegning er til Josefine. Josefine, hun har sendt mig en lang besked. Hun har gigt, det vil sige, hun har ondt i ledene, i sine albuer og knæ og i kæberne. Og derfor kan livet være lidt hårdt nogle gange. Men hun elsker sit liv og sine venner og sin skole. Og derfor så skal vi prøve at tegne en tegning til hende, der både viser hendes livsglæde, men også, at livet nogle gange kan være lidt svært. Det her var en lynhurtig skitse. Tanken med den her tegning er, at forrest der står Josefine. Hun er glad, hun står og vinker. Den tegning, den laver vi helt vildt glad og farverig. Bag hende, der har jeg tænkt mig, at vi tegner Josefines skygge. Og den skal ligesom være symbolet på noget af alt det, som er svært i Josefines liv. Det er Josefine, der har fundet på den her tegning, og jeg synes, det er en virkelig god idé, fordi den passer på os alle sammen. Der er ikke nogen af os, der har et perfekt liv. Nogle gange, så er vi ked af det. Nogle gange, så er vi trætte eller sure, eller verden går os imod. Og sådan er det jo bare. Det vigtigste er så, at man har nogle gode mennesker omkring en, som kan hjælpe en, når man selv er nede. Det er også derfor, at det er skide vigtigt, at vi passer ordentligt på hinanden og er søde ved hinanden. Fordi man kan jo ikke vide,
om andre lige har en dårlig dag, og hvad der sker i deres liv. Så det vigtigste, I kan gøre for hinanden her til jul, det er, vær der for hinanden. Og hvis I kan se, at nogen har en dårlig dag, så spørg, om I ikke lige kan hjælpe dem lidt. Den her tegnestil, den er lidt mere cartoonagtig. Derfor så har jeg tegnet sådan en tyk outline rundt om Josefine. Det gør faktisk også, at man nemt ville kunne lave den til et klistermærke. Det kunne måske være meget fedt, Josefine. Sæt det på alle dine ting og mind dig selv om, at det er okay, og at livet både er fedt og ikke så fedt nogle gange. Det er en del af pakken. Der mangler lige nogle farver. Dem klasker jeg lige på, og så får I lov at se den helt færdige tegning. Den kommer her. Josefine, jeg håber, at den kommer til at få en helt særlig plads ved din seng, og jeg håber, at du får den dejligste jul. Jeg er rigtig glad for tegningen, Lakse. Tusind tak. Og så har jeg skrevet, jeg kan det, jeg vil det, jeg gør det. Det var den sidste tegning, vi når for den her video. Jeg har fået mega mange henvendelser. Tusind tak for dem. Jeg kan desværre ikke nå at tegne julegaver til jer alle sammen. Tusind tak, fordi du har set med. Klik på skærmen lige nu for at se en af mine andre videoer. Du kan klikke her for at lære at tegne, eller du kan klikke her for at få en helt tilfældig video. Og så må I bare alle sammen have den dejligste juleaften, eller den dejligste helt almindelige 24. december, hvis I ikke fejrer jul. Vi ses igen i min næste video, den kommer på søndag. Kan I bare have det helt vildt hyggeligt. Vi ses! Hej! Og husk at tegne i juleferien!